Her er et kompas. Kompasset bruger vi til at navigere efter. Herinde ser vi kompasnålen. Den røde del peger altid mod nord. Rundt om kompasnålen ligger kompashuset, der indikerer, hvor mange grader der er, og det er til at navigere efter. For eksempel, hvis vi ser her på 20 grader, så vil vi vide, at retningen den er mod nordøst. Heroppe ses antal centimeter. Dem kan man bruge til at bestemme længden mellem to punkter med, for eksempel her fra A til B. Her er en retningspil, der indikerer en retning, som man kan bruge, når jeg senere vil illustrere, hvordan vi finder fra A til B. Vi lægger kompasset ind på kortet. Her er det vigtigt, at de sorte linjer flugter med de linjer, der er på kortet. Man kan se her, at de kommer til at ligge præcis ovenpå. Så vil vi gerne få kompasset til at flugte fra A til B, så vi rykker det ned. Det er vigtigt, at vi rammer midt i de to punkter. Så skal vi have kompashuset til at flugte. Sådan. Nu kan vi se, at retningen her, nu bruger vi retningspilen til at bestemme retningen til at være cirka 54 grader nordøst. Når vi ved det om et kompas, er vi i stand til at finde fra A til B.